hvorfor vi er ved at lave en lille video. Det er fordi, at jeg har et tastatur, der har været lidt træls igennem en længere periode. Og jeg har så været i Bilka og købt et nyt Logitech til 89 kroner, som også er 89 gange bedre. Og derfor har jeg lovet Christoffer, at han må få lov at smadre det her tastatur ned i asfalt. Det vil vi så gøre nu. Og vi kører. Igen.